God dag, mine damer og herrer. Velkommen til den her video. Mit navn er Rasmus, og jeg skal i dag lave en video, som er betalt af Sundhedsstyrelsen. Lige nu der er jeg på vej hen til to af mine venner, der hedder Bertram og Nikolaj, fordi at vi skal ud og køre en lille tur. Vi skal quizze lidt. De er måske lidt fulde, lidt beruset, når jeg henter dem, men det er simpelthen fordi, de har været ude at spille fodbold, og så er det ikke noget Superliga-fodbold eller noget som helst. Det er bare noget hyggefodbold, hvor de har drukket i omklædningsrummet efterfølgende. Og så i aften, der skal de til fest. Så jeg tror, det bliver ret grineren det her. Og nu er jeg her faktisk. Jeg er ved hallen i Skårup. Goddag, drenge. Hej så. Velkommen til. Hej, Rasmus. Hej. Vores hold tabte 15. Var det 15-2, vi tabte? Tabte 15-2? Ja, vi tabte sgu 15-2. I er lidt fulde. I har fået lidt at drikke, eller hvad? Ja, men vi har drukket lidt ind i omklædningsrummet. Prøv at høre, drenge. Vi skal quizze lidt i dag omkring alkohol. Fordi at... Jeg synes, det simpelthen er vildt spændende. Ja, men det er jo nemlig pissespændende. Ja. Og nu vil jeg gerne lige advare alle seere derude, hvis at I oplever Nikolaj og Bertram, det er jo Nikolaj det her, det er Bertram, der sidder bagved, hvis I oplever, at de er lidt fjollede, så er det altså fordi, de har alkohol i blodet. Men det er jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg kører bil, og man skal ikke blande alkohol og køre. Nej, det ved du ikke. Det allerførste spørgsmål, ikke? Det er bare et lille warm-up spørgsmål. Tror I, at forbruget af alkohol... faldet eller steget i alderen af 16 til 26. Nej, altså, det er ikke, I får ikke point for det her. Det er bare lige for at varme op. Ja, men så vil jeg godt vende sig om op spørgsmålet. Ja. Det er faldende. Det er faldende, og det er jo dejligt. Prøv at høre, Bertram, nede i lommen der i sædet, kan du lige se, der ligger nogle ting. Er den her? Det er den der, det er ikke også noget andet eller noget. Der ligger nemlig en mundharmonika. Og hvad er det sådan en trans... Hvad det hedder? Triangel? Jeg blev bare hyped over mundharmonikaen. Prøv at høre, vi skal... I vælger selv, hvem der får hvad. Altså, snart vi kunne høre det her. Der er god stemning. Jeg skal have en mundharmonika. Om lidt, der stiller jeg jer et spørgsmål. Der kommer tre svarmuligheder. Når I tror, I har svaret, så skal I simpelthen sige en lille lyd med jeres instrument. Hvis I svarer rigtigt, så får I én saltstang. En saltstang? En saltstang. Ja. Det første spørgsmål lyder på. Hvor mange procent i alderen 16-26 holder... Okay. Ah, roligt. Okay. Holder sig under lavrisikogrænsen med hensyn til alkohol? Der var du hurtigst. Vil du skrive nogle svarmuligheder først? Det var den hurtigste over den eneste. Jamen, det var en fejl. 35%, 40% eller 65%? Jeg har ikke fattet noget som helst, hvad du siger. Er det fordi, du har alkohol i blod? Nej, det er ikke. Det er bare, vi snakker så langsomt. Vi har en, der har den herovre. Det er 40. Nej, det er det jo ikke. Det er jo 55. Jamen 55 var ikke en mulighed. men det er et godt forsøg, Bertram. Altså. Det er et rigtig godt forsøg. Det rigtige svar, det er 65%. Ja, det var det, jeg mente. Under det var ikke det, du sagde. Det var ikke det, du sagde. Så sagde jeg C. Du valgte noget, der ikke var en mulighed. Simpelthen. Hvor mange unge synes, at unge i Danmark drikker for meget? Du skal lige have en svarmuligheder, inden den du... Den var vildt kryptisk. Begynder på det der. Kan I have spørgsmålet igen? Nej. Er det 30%? 57% eller 60%? Ja. 57. Det er meget specifikt. 60 er ikke lige så specifikt. Er du sikker? Jeg er 100% sikker på, at det er 57. Det rigtige svar er 57% af unge i Danmark synes, at unge i Danmark drikker for meget. Jo. Du har vundet en salgstang. Ja. Så skal du have her nu. Der. Yes. Du åbner bare selv, men du må kun tage en. Nej, det er... Du kan også vinde en horse. Konge, det her. Nej, man kan ikke vinde nogen horse. Du kan kun vinde en salgstang. Jeg har brug for den, der. Har I drukket mere end 5 genstande i dag? Ja. Har I det? Ja. Hvis I godt, at alkohol det er et organisk opløselsesmiddel. Og jeg kan ikke sige det. Opløselsesmiddel. Opløselsesmiddel. Det opløser. Ja. Tænk. Vidste I godt det? Nej, det vidste jeg sgu ikke. Det opløser fedt i hjernen. Fedt i hjernen. Og hvis man nu skal du lige tige stille derom. Du er lidt fuld, føler jeg. Nej, overhovedet. Det er bare igen dig, der er helt væk. Men prøv at, hvis man drikker 5 genstande inden for, hvad skal man sige, kort tid, nærmest på samme tid. Ja. Så begynder det allerede at simpelthen opløse fedt, som er det, hjernen er lavet af. Ved jeg det? Ja, det er svaret. Det kan du ikke. Du kan, vi er slet ikke gang i en quiz lige nu. Det er jo, fordi mine ligger helt selv nede. Nu hvor de her tal er faldende med hensyn til, hvor mange unge, der drikker alkohol. Hvad tror I er årsagen til sådan noget? Det ved jeg godt. Ja. Det må være kampagner. Kampagner? Det kan du ikke, det der. Du giver den godt nok gas med dine instrumenter. Ja, der var næsten en due der. Oi. Men du tror simpelthen, det er på grund af kampagner? Ja. Folk er mere oplyst? Og det tror jeg også, fordi at det er der. Jamen altså, der er jo ikke rigtig noget svar på det, men tag dig lige en saltstang hver. Ej. Det er I fortjent.
Det er godt. Det sounds nice. Skidegodt svar. They are like they taste great. Salty. They are like sweet sugar. Jeg har lavet et Instagram-opslag, hvor jeg også har spurgt folk, hvad de tror er årsagen. Tror I, at det pres fra skolen og så videre har nogen indflydelse på, at de her tal er faldende, og gør det ligesom, at nogle dage, så kan man ikke tage i byen, fordi man skal... Skolen er jo altid den samme. Ja, men altså, det er ikke... Det er ikke, det ikke bliver værre. Det synes vi ikke, det er her. Det synes vi ikke, det er. Det ved du ikke noget om, det er jo mere at sidde og udtale om det med skolen. Det ved jeg. Altså, det ved jeg, det er det, du vil svare. Må vi så svare, hvad du vil svare? Kan jeg kigge på et spørgsmål? Nej, det mener du ikke. Har skole? Og jeg har bare ikke fået nogen svar ud af overhovedet endnu. Der er jo lige en, der hedder Britt hende der. Hun er fucking meget en, der hedder Britt. Ikke sådan specifikt. Nej, men hun er helt sikkert sekretær. Kigger hun tilbage på jer? Nej, det gider hun sgu ikke. Nej, det er Britt, mand. Hun hader det. Og hun er jo så sur på os nu. Hun hader jer nu. Hvad så med hensyn til damer og sådan noget? Er det nemmere at skole? Oi! Når man... Det er jo nugo. Man føler måske, man er lidt bedre, ikke? Ja. Men sådan er det jo egentlig ikke helt. Faktisk, det kan være, du kommer til at opleve det. Jeg skal være flue på væggen til det. Det er jo et virkelig godt eksempel på det. Men drenge, I er ved at være hjemme nu, og så skal I holde noget party. Eller et eller andet i aften. Skal ske noget. Så skal vi ikke bare sige, nu går I ind, så varmer I op til festen, og så ses vi senere. Og så kommer jeg og ser, hvor meget I har drukket, og så videre. Det er en årsag. Skal vi sige det? Ja. Perfekt. Tak for, at I vil snakke med mig her i hvert fald. Og jeg har også rester her, men det kan jeg ikke drikke. Vi ses i morgen fredag. Hvad? Morgen fredag. De er meget fulde, føler jeg. Hvad sker der? Vi holder fest? Der er fest om bagved. Der er fest om bagved, og er du på vandvognen, eller er du godt kørende? Vandvognen, den har kørt for lang tid siden. Okay, så vi er måske på lidt alkohol. Lidt. Og vi skal finde Nikolaj. Hvor er han? Godt, jeg er ikke sikker. Hey! Hvad så, man? Er du godt kørende? Jamen, jeg er faktisk rigtig godt kørende. Okay, vi er lige gået ind i et lokale her, hvor der er lidt mere ro. Og I godt kan danse bare videre. Det kan vi godt. Prøv at høre, der er god stemning til den her fest. Og det er jo dejligt. Hvad hedder det, drenge? Vi skal lige tage en test her, fordi at man kan simpelthen gå ind, og så kan man angive, hvad køn man er i en mand. Hvor meget vejer du, Nikolaj? Jeg vejer vel 70 kilo. 70 kilo? Ja. Okay, og hvor meget har du cirka drukket, skal man så indtaste her? Det synes jeg godt nok. Hvor mange øl? En 6 øl. 6 øl, okay. Ja, det er jo mange. Med alt det andet. Ja, det kommer nu. Drinks, der har jeg nok, jeg har nok 5 måske. 5 måske drinks? Fem okay, drinks. Så vi er altså op på 11 genstande allerede nu. Ja. Og hvor mange shots? What about jamen, shots? Så har vi jo taget 6 tequila shots, og så har jeg jo drukket lidt løst af den her. Okay, du har givet den gas. Den her 6, jeg ved ikke, ja, det er 6 plus det løs. Okay, så lad os sige 8 shots og noget vin. Ikke noget vin. Ikke noget vin. Okay, så kan vi gå ind her og vise resultater, så kan vi se, hvor mange kalorier du har drukket. Den flyver op. Du har drukket 2220 kalorier. Og det svarer til, at du skal... Så tænker du ikke spiller, mand. Er du rolig? Det gør vi ikke. Så er det hunden. Ingen hunden. Så er det hunden. Nu ryger hunden. Nej. Og her Nikolaj, han skal simpelthen dyrke sex i 529 minutter for at forbrænde alt det, som han har indtaget her til aften. Og det er ret voldsomt. Altså, det er fucking mange minutter. Hvordan har I det? Hvordan har kroppen det? Min krop har det godt. Min har det forfærdeligt. Har det forfærdeligt? Vi spillede jo fodbold i dag, og jeg var også afsted i går og sådan noget. Så har jeg slået armen, og den her... Han har slået armen rigtig ondt i sin arm. Det er lige den her i det her område. Nej, det der i armregionen. Ja, så åndssvær at høre på det. Det er armregionen. Det er fordi, at Bersmann har fået den ondt i sin armregion. Drenge, prøv at høre. Her. Drenge, gå ud og fest, og så ses vi i morgen, når I har tørre hånden. Skal vi sige det? Det er en aftale. God fest. Ja, tak. God tak, bror mig. Thank you.
Jeg tror, at drengene ligger herinde og sover, så nu prøver vi at gå ind og lyde, som om, at de ligger og snakker lidt, der måske er vågne. Nej, men bare... Godmorgen! Godmorgen! Goddag! Har I det godt? Ja, det har vi med. Er hvad? Det kan vi, ja. Det ser ikke særlig frisk ud. Nej. Du har bare sovet med kasket på. Ja, godmorgen. Godmorgen. Og det her, det er Asger, hvis I er i tvivl. Det tror jeg, ja. Jeg har ikke introduceret ham før nu. Men I var fuld i går? Ja, det var vi. Du virker lidt træt. Ja, det synes jeg også, jeg er. Kan jeg være med her? I lugter lidt, synes jeg. Nej, vi det er en meget akavet vinkel, det her. Har I mange svømmemænd? Ja. Ja? Ja, det synes jeg virkelig, jeg har. Jeg har fingrene i maven. I maven? Ja, det er ikke hovedet? Nej, jeg får ikke rundt i hovedet. Jeg får ikke rundt i maven. Altså, jeg tog panodiler i nat. Du tog panodiler i nat, og det hjælper? Ja. Okay, og... Du kan ikke gå i nat. Nej, jeg... Prøv, har du egentlig ondt i armen i dag? Hvad skete der med min arm? Det kan du ikke huske. Nej. Du slog din arm rigtig, rigtig meget. Åh, okay, jeg kunne ej, jeg har ikke regnet med den der! Jeg har ikke regnet med, der skete et eller andet med min muskel! Jeg mener det! Der skete et eller andet med min muskel! Var det sådan her, jeg gjorde det før? Ja! OJ! Nikolaj, hvis du lige tager den her, hvad tænker du så? What do you think? Jamen altså, der skete en masse forskellige ting med den her hånd i går. Jeg så dig bare danse rundt med den lige pludselig. Ja, jeg fik danset med den, og jeg havde det. Det var faktisk fuldstændig uden skader i går. Altså, uden skader. Jeg har bare rørt så mange røve. Ja, jeg ved ikke, om man kan se den. Altså. I rørte simpelthen røve med den. Men nej, det er bare som han... Det er fordi, det er som om, når du har den her, så lægger du ligesom alt ansvar over på den. Som ja. Hvis, ja, fordi bare som han brugte det, hævde ned nogle trøjer og kigge på nogle bryster i går. Ja, okay. Touch and butts. Så drenge, hvis vi lige skal have en konklusion. I går, der havde det sjovt, men i dag, der har jeg det, jeg ved ikke hvordan. Ej, vi har det ikke super sjovt i dag. Så drikker I igen? Ja, altså vi kommer til at drikke igen, og det kan man lige så I har ikke lært noget af det her, faktisk? Nej, præcis, og det var lidt af problematikken. Hvis vi skulle have lært noget, så havde vi lært det for lang tid siden. Ja, det skulle man regne med, var en del af problematikken med det, at man egentlig kunne... Jeg ved ikke, hvad du siger. Nej, men det der med, at man lærer jo egentlig ikke... At... Asger, tak for at I var med. Drenge, jeg tager hjem. Så fik jeg også prøvet at tage til en fest uden at drikke alkohol. Og jeg vil faktisk sige, at det her er ikke noget, jeg siger, fordi jeg har fået penge for det. Jeg mener faktisk det her. Jeg havde det overraskende sjovt, selvom jeg var den eneste, som ikke var fuld til den her fest. Og jeg blev egentlig ikke holdt uden for fællesskabet osv. Det var bare sjovt at se alle de andre rende rundt som nogle zombier, når man selv var fuldstændig ved bevidstheden. Og så i dag, der har jeg ikke nogen tømmermænd, og jeg har heller ikke nogen dårlig samvittighed over dumme ting, jeg har gjort. Og så har jeg jo altså også lavet det her Instagram-opslag, hvor jeg derude har været inde og kommentere og komme med forskellige teorier på, hvorfor I tror, at de her tal med unge og alkohol er faldende. Og I har skrevet rigtig meget godt, rigtig meget forskelligt. Der er sindssygt mange, der tror, at det er fordi folk bare er blevet klogere, og det var også det, Nikolaj var inde på med hensyn til kampagner osv., at folk bliver oplyst omkring det. Og så tror jeg rent personligt, at det også har noget at gøre med selviscenesættelse. Et langt ord, selviscenesættelse. Jeg kan ikke sige det. Der er rigtig mange, der gerne vil have en flot krop, de kan lægge ud på Instagram, eller vise de i fitness osv. osv. Og man kan selvfølgelig godt gå i fitness, selvom man drikker alkohol, men du kommer nok ikke så nemt ud i det her fitnesscenter, tror jeg, hvis du drikker alkohol hver weekend. Så jeg tror faktisk, at de sociale medier på en eller anden måde har noget magt i den form, hvis man kan sige det på den måde. Og om der egentlig er et rigtigt svar på det her, det tror jeg ikke, der er, men jeg tror, det er en masse forskellige ting, som gør, at folk de drikker mindre og mindre. Og jeg synes, det er en mega positiv ting. Jeg drikker selv alkohol en gang imellem, men jeg synes selv, jeg gør det med omtanke. Jeg synes selv, jeg tænker mig om, men altid, når man så vågner op dagen efter, man har været i byen, så fortryder man sgu nærmest alt, hvad man har gjort alligevel. Så jeg synes, alkohol er en dårlig ting, men jeg skal ikke spille hellig. Jeg drikker altså selv alkohol en gang imellem. Men mine damer og herrer, nu er den her video ved at være forbi. Nede i kommentarfeltet, der kan I skrive, hvorfor I tror, at de her tal er faldende. Og jamen, så vil jeg bare sige, pas på jer selv og drik med omtanke. Det er i hvert fald et råd, der hermed er givet videre til alle jer derude. Tusind tak for at I så med. Smid et like, smid et subscribe, hvis du vil se mere her på min kanal. Og hvis nu at du vil høre mere omkring alkohol og så videre, du kan også tage den her test selv, som jeg tog sammen med drengene, så er der et link nede i beskrivelsen. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste video.